sige. Vi må ikke lege med Ola. Han er bare en slem fyr, der aldrig går i skole. Det er det samme, alle vores forældre siger. Ikke lege med Ola, tænker kun på druk og piger. Han drikker bajer, han sniffer lejer og gæs. Og når han rigtig hygger sig, så jo han er.